Velkommen til Sneaker Shopping. I dag har vi besøg af drengene fra Crew Ray. Tak for at du er kommet. Og vi skal selvfølgelig kigge på lidt sko i fællesskab, så lad os bare starte. Altså, grunden til, at jeg har de her trackers på, det er fordi, at min Air Force blev brændt i morges af Lucas. Ja. Så det var et dejligt sted at starte at få nogle Air Force tilbage. Og det er så sådan her, de ser ud. Kan du så fortælle, hvorfor der er en sandwich nede i? Ej, det var fucked up, hvis vi spiste den nu. Det kunne vi aldrig finde. Det bliver lidt for mærkeligt. Ej, det var fucked up, hvis vi spiste den samtidig. Ja. Goddag. Ja, vi har faktisk kun en, der er god til sneakers. Det er ham derovre. Jeg går også i sådan nogle kapstol. Hvis jeg lige hopper ned her og ja, en 42 på, måske. Ja. Kan du ikke også tage et par til mig, når du nu er i gang? Jo, altså det. Yeah. Nå, jeg står til 36. Det var det, du havde. Bare bank mig, så skal jeg nok tage for de blakke til side. Dingo! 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 Hey! Jeg er ny, ja, det er du. Vi skal lige bruge nogle Air Force. To gange 42,5, og så en gang 42. Men nu kan jeg se, at du står i noget rigtig lækkert tøj der. Ja, og okay, synes man. Ja. Jeg er jo kommet til at shoppe lidt på forhånd her hos jer, ikke? Det ved jeg nemlig godt. Så hvis vi hopper herover. Ah, men der gemmer sig så meget godt her. Jeg kunne ikke engang vælge på hjemmesiden. Det gør virkelig også meget at få et bredt udvalg, og det er virkelig nogle fede pieces. Åh, fucking klunker den her, mand. Altså, jeg ved ikke mere, gutter, men jeg er mere til sådan en her. Den er nemlig pissefed. Okay, ja. Den er sindssygt. Altså, jeg overvejer faktisk bare, om jeg kan tage den på, og så er det bare min. Hold nu kæft. Prøv lige at se ham. Okay. Den er altså virkelig, virkelig dog. Kan vi lige bruge hans over at finde det her? Okay. Han sidder okay, faktisk overraskende godt. Ej. Er det godt, eller hvad? Okay, hvis du skal have den her, så skal jeg som minimum også have den her. Ben. Hvad siger du? Fed farve. Vi er allerede oppe på tre sko. I tager, altså vi er lige kommet. I spenderer en del. Jeg ved ikke, om du kan huske tidligere i dag, men der spændte vi faktisk Dingo fast, og der fik vi en lille rabatkode af ham. Kan du huske det? Fucking ikke klart, mand! 7, 8, jeg kan maks sige 8. 8%. Det er fucking ikke klart, mand! 10! To hænder. 10. Så vi har jo skaffet en rabatkode. På hele shoppen. Og det gælder altså også de her lækre trøjer. T-shirts, Stussy. Og også Streetbills egen hoodie. Ja. Men i hvert fald, brug rabatkoden Crew for 10% på det hele. Og så støtter I streeten, og I støtter Crew. Jeg kan godt lide det der sorte gul. Den er fed. Ja, den er noget. Ja, den er fed. Altså. Men den er small. Dingo, kan vi få den i medium? Dingo! Hold okay. Men du nævnte noget med en T'er, hørte der noget Air Max Plus, ikke? Altså, jeg synes, det er hagerfedt, den der helt ny T'er, helt ny T'er, helt ny T'er. Altså, det er jo tramperskoen i København. Jeg synes, de er fucking fede, så jeg vil sindssygt gerne have nogle T'er. Vi gør lidt i T'er herinde, men det er begrænset. Altså, vi har kun ret få, men vi lige har haft Kit på besøg, og han sagde også, at drenge, få nu stakket op på nogle T'er. Men altså, hvis du vil kigge på dem, vi har, så er det altså lige herovre. 4-5 stykker, tror der er vældig mellem. De her to, de er fede. Ja. Jeg ved bare ikke, jeg er altid dårlig til at style. Jeg kigger lidt på Lucas. Okay. Det er løgn. Jeg kigger på Oscar, når jeg skal style ting. Oscar, hvilken nogen vil være bedst til frommer her? Altså stylemæssigt, og som jeg kan på til flest outfits som muligt. Jeg skal også passe på, hvad jeg siger nu, ikke, fordi jeg kan jo, det kan gå roligt galt. Jeg havde valgt det sikre valg, så jeg faktisk gået med dem her. Jeg tror, du kan få dem til at style lidt med mest. Hvad siger vi herover? Jeg er faktisk enig. Jeg synes langt hen ad vejen. Den er mere fed. Det er fransk inspireret skoen. Det kan du også se på flagene med tungen der. Men hvad med priser? Altså, vi er ligeglade med, hvad prisniveauet er, fordi du overgår at give en 3-2 for dem der. Er det fint nok? Hvad siger du? Ja, 3.200. Men så bliver de her... Ej, hvor er de fede nu. Ja, de er lige lidt billigere. Hvor meget koster de? Der er du oppe og giver 2-4. Er det der afgør? Vi tager dem her. Det er sådan, vi gør. Vi tager dem her. Ej, jeg har lige brugt 2.500 på et par sekunder. Når min mor ser den her video, mand. Altså, de betaler stadig mit rejsekort. Ja. Mor, jeg lover, næste år, så betaler jeg mit eget rejsekort. Taler du råd af på de tre kviklån, du har taget her sidste måned? Det er faktisk det kviklån, du har brugt til det her. Prøv mig, hvad er det gået galt her? Jeg var i byen med Loke for nogle uger siden, og han rockede Ox. Ej, hvor er det stilet. Jeg vil sindssygt gerne have det. Det er faktisk, det er jo lidt et, kan drenge gå med Ox, eller kan de ikke gå med Ox? Og jeg føler godt, de kan. Jeg vil gerne have et på Ox. Og kalder man dem Ox eller Ux? Ja, der er helt klart mest på Ox. Men, jeg har ikke hørt Ux-versionen endnu. Jamen, altså, der er jo Stussy og Stussy. Hvor meget står sådan nogle Ox til, hvor de er midt, og så skal de være den lysegrå. Er du også blevet forelsket i dem her? Ja, jeg skal også have noget. Prøv lige vis det en gang derude, og så ser vi der for nogen. Men altså, det er altså ikke nogen, vi har hernede lige nu her, så de skal altså bestilles hjem, men det kan vi sagtens sørge for. Ja. Så er det bare noget, vi... I 42. Hvad vil du anbefale til nogen, som ikke har rigtig så meget styr på sneakers, og bare skal have noget et lidt safe? Men altså, jeg skal også lige noget andet på plads, inden jeg kommer med nogle anbefalinger. Er det høje eller lave sko? Fordi... Jeg synes, det er et red flag, når de er høje. Hvis piger, de er høje på. Men er din oks, du lige har bestilt, er de ikke høje? Jamen, det er piger. Da jeg selv kom ind i sneakerbranchen en gang, der tænkte jeg også, hvem fanden gider gå i de her høje nogen? Men det gør bare, at... Og lige den der har Dingo jo, så det er jo lidt fedt, du lige... Okay, ja. Hvad gør det, at det er høje? Fordi jeg synes, det er... Men det gør nemlig, ligesom du tjekker med oksene, det gør, at de bukser har et bedre fald nedover. Altså, det er jo egentlig udviklet for at give bedre ankelstøtte. Men jeg giver dig ret i hvert fald, at det er en del af det, at bukserne falder pænere. Men er vi enige om, at du tager ikke hejs på,
når du har shorts. Nej, hvad siger vi herover? Jeg går slet ikke i highs, men vil... ja, der er altså nogen, der godt kan bære det, vil jeg sige, drenge. Det er altså, tror du, hvis du har store lægmuskler og sådan rigtig skud og spille smart, så, nej, det så er det altså... det bliver så ikke herover. Må vi lige se dem? Hvor meget koster de her? 1600. Det er god pris. Ja. Ikke også? Er vi okay, ikke enige? Ej, de er fede. Og rabatkoden på, ikke? Ja, ej, jeg vil rigtig gerne have dem her i spørgsmål for. Det må han skubbe mig væk. Jeg vil gerne have de samme sko. Ja. Okay. Ja. Det, okay, det, det må han skubbe mig også, væk. Det er også lidt take, ikke? Altså, jeg synes, det er blevet en mærkelig ting, det der med, at man ikke må have det samme som venner. Det er, for nu sætter vi oks sammen. Der er ikke nogen dårlige vibes, der er vi bare glade for hinandens vej. Ja, men hvad nu, hvis det var, at I købte samme oks, så bukser samme trøje, hvad så? Jamen, så vælger vi bare ikke at gå i det på samme tid. Så skriver jeg lige så fra mig, jeg har det her på i dag. Okay. Men samme sko er okay? Samme sko okay. Har vi to af dem? To af dem? Ja. Men lad os lige tale om noget helt andet. Det er nemlig Adidas, som er rigtig begyndt at lave en indtræden. Hvad tænker I sådan generelt om Adidas? Dem her i lyseblå, ikke? Nej, dem, er, nej. Dem her. Dem her i lyseblå. Ah. Det var dem, jeg spillede indendørs fodbold med en gang. Og jeg ønskede mig dem af min far. Men det var altid udsolgt, så fik mit brun. Jeg gad aldrig at møde ind til indendørs træning, fordi jeg havde dem i brun og guld i stedet for de fede lyseblå. Er det nogen, du stadig ønsker dig? Eller? Ja, hvis jeg skulle spille paddle. Altså, det er kun okay. Aldrig en hverdagsko. Det vil jeg ikke. Jeg okay. Ser det ikke. Jeg ser det som en sport. Jeg skal ud og lave en sport. Jeg vil også, hvad fanden prisklasse er vi her? Det er faktisk relativt billigt, alt Adidas. Altså, de er gode til at masseproducere kontra Nike, der holder lidt mere sjældent. Så alt fra 1200 til 2000, vil jeg sige. Ja, det er ikke mig. Hvor meget skulle du betale hver måned for at gå i de her? Og du skal poste på Insta et outfit post, hvor du har dem der på hver måned. Der kommer ikke en dag. Altså til gengæld nogle sko, jeg godt kan lide, men I har dem ikke, men det er sådan nogle New Balance i sort. Hvad koster det? Og dem der bare i sort, hvad er det 2002 R-model? 2400. Du sagde 2-4. Hvad hvis jeg måske fjerner mit Air Force par, så kunne jeg godt tage det. Nu så jeg altså lige den her. Det er jo egentlig bare den samme, som vi lige har bestilt, bare i grøn. Det er modellen, folk godt kan lide, og så kommer den bare i 100 meter. Den er fed. Og jeg kommer lige med lidt take. Jeg skal nok give de her sko, hvis du kan lave 30 armbøjninger lige nu. Hold lidt kæft med dig, mand. Jeg mener det. Giver du mig de sko, hvis jeg laver 30 stærke? Ja. Ah, nej, 50. Nej, 30. Og det skal være ordentligt. Ordentligt. Så vis mig en ordentligt, så gør jeg det efter dig, fordi der er mange, der siger... Hernede. Ja. Okay, vi tager lige en, så siger du lige, om de er gode nok. Okay? Yes. 1. 2. 3. Åh, det er en ting. Okay. 10 mere. 27. Jeg skal have de sko! Jeg skal have mine sko! 29. Ej, hvor er du varm på. Ej, ej, en af klaret. Okay. Men altså, Lukas, nu er altså lurer lidt på dine sko, og det irriterer altså mit øje lidt. De har set bedre af det. Jeg har haft de her sko i et år nu. Men skal vi ikke næsten have fundet et par nye Grey Fox til dig? Jeg tror faktisk hellere, at jeg er mere ude i de her. Så er det simpelthen et par White Grey, vi skal have fat i til dig i dag. Eller? Hvad var det, de hed? De hed White Grey. White Grey. Hvad hedder de her? Det er Grey Fox. Det er sådan en new brand af den. Hvad hedder de? Det jeg ved det godt. Hvad er det? Det er ikke 20-tårn, er det? Nej. White Grey. Kom on, drenge, vi skal lige vende to rundt, fordi der er nogle Yeezy Slides, vi helt klart lige skal tale om. Men Yeezy Slides, hvad ligger de på? For det kunne godt være en mulighed. Det er faktisk billigere, end de nogensinde har været. Alt fra 1000 og op til 2,5 kan du okay, få dem til. Okay, hvad er den billigste? Der er du nok helt nede i bunden her. Kan du ikke gå ned altså og tage her? Den? Ja, slet marine. Jeg synes da ikke, den er så gal. Er det overhovedet galt? Slet ikke, slet ikke. Hvis det her er en af de billigste. Okay, kom med en challenge. Du skal snæve også kan i 5 sekunder. Nej, prøv lige. Hvorfor skal det gå over mig der? Nej, det er fucked up, hvis vi kan at snæve nu. Nej, okay. Det var ikke gengæld. Bro, jeg har ikke råd til det her. Du har lige fået et par sko gratis. Okay, fair nok. Ved du hvad, jeg giver den til dig. Du mener du det? Godt. Ja, det mener. Du har skidt mig... Var de her billigere end dem, han gav mig? Ja, meget. Ja, så giver jeg det. Det er altid så rart at være tredje. Dingo! Jeg har stået her tredje julet. Det er altid mig. I hygger jer, det er fedt. Han giver dig sko, du giver ham sko. Hvad med mig? Ej, nu får det her dårligt opskridt. Mener du det? Ja. Ja. Jeg tænker jo, at de der slide, jeg ved ikke, hvad er det for en farve? Det er bogen, ja. Og hvad hedder den anden, der faktisk minder om? Den her Pure. Jeg skal have Pure. Den skal du have? Ja. Hvis regningen var det på? Det er sjovt, at jeg på min egen, fordi de gider ikke hjælpe. Vi giver ham en slide. Du har givet til mig, jeg har givet til dig, og vi giver til Oscar. Derfor så er det helt gratis, fordi vi giver til hinanden. Ej. Før han har aftalt. Ej. Hvis jeg kun har 5.000 og gerne vil købe nogle fede sko, som stiger værdi, uden jeg har dem på selvfølgelig. Så er vi nok hen i det hjørne her, og du ved jo selv, hvad det er. Det er en Chicago, vi har at gøre med. Ja, okay. Ja, og det her, det er en Chicago Lost and Found. Jeg ved ikke, om du kan se, materialet er krakeleret lidt. Du ved, generelt er der mange, de ligesom de har prøvet at gøre den ældre, end den er. Men det er helt klart en, der kommer til at stige rigtig meget pris. Altså det er de originale farver, og man har ikke set en Chicago colorway siden 2015. Den kommer til at stikke helt af, den er. Og den koster hvad? 3,6 ish. Nu? Ja, et godt tidspunkt at starte. Ja. Er det en crew-investering, vi er ude i? Ej, jeg tænker faktisk præcis det samme. Altså, så vi køber et sko, sætter dem på hylden nede i crewhouse, så lader vi den stige værdi. Måske også et godt minde herfra, for jeres tid, I var inde og sneakers shop her hos Spitbull. Okay, de her. Sammenlagt, så ender vi på noget, der hedder 33.500. Men
Ja, jeg hygger lidt i dag. Det har jeg. Vi vil gerne bruge vores rabatkode CREW for 10% og se, hvad vi lander på så. Jamen drengene, det sørger du bare lige for. Så bliver det efter rabatkoden CREW her 30.149 kr. Okay. Det var bedre. Er det meget bedre? Meget bedre. Er du sikker på, at den der anden brand deal gik hjem? Ja, den er gået hjem. Vi har det brand deal, der er gået hjem. Yes, kom. Tak for det. Tak. Fornøjelse, drengene. Vi ses næste år, hvor det bliver... Oh, det håber jeg, du fik. Ej, hvor var den god. The perfect dab. Tak for det. Vi ses, Håker. Godt. Godt at se jer. Det kan jeg godt. Vi ses. Go. Vi ses. Fanden godt.